Så er det lørdag morgen. Sidste dag, eller sidste weekend i min lille påskeferie, jeg har haft. Jeg tænkte, vi skulle ud og lige lave en lille test med det lille vogntog, der holder her bag mig. Og vi skal lige se, hvad er forbruget, når man kører med en campingvogn og en Model 3. Og se lige med her, for så viser jeg lige, hvad det er for et vogntog, vi har. Det er en Tesla Model 3, long range, dual motor, altså firehjulstræk, og med det store batteri. Og så har vi selvfølgelig et anhængertræk på. Og campingvognen, det er en Hymer Touring Troll, hedder den. Og den er fra 82 og har en total vægt på 1000 kilo. Og egenvægten er på 825, så vidt jeg husker. Yes, den er Tempo 100 godkendt, men kun i Tyskland. Så når jeg laver den her test, så må jeg jo reelt set kun køre 80, når jeg kommer ud på motorvejen. For den er ikke Tempo 100 godkendt herhjemme. Men jeg vil prøve at gøre det så realistisk som muligt, og da jeg ved, at mange de kører 90 for at holde samme fart som lastbilerne ude på motorvejen, så vil jeg også satse på at køre cirka 90. Jeg er her i Brønshøj, og så vil jeg køre ned til Tesla Supercharger nede i Køge og vende rundt dernede. Og så skal jeg faktisk ud og aflevere den, og det er ude i Veksø. Så er vi kommet ud på motorvejen, og det går simpelthen forrygende med sådan en lille campingvogn på slæb efter Model 3. Man kan mærke det en lille smule, når man kører over bump, at der er lidt vægt bagpå. Men udover det, så virker bilen som om, den er fuldstændig ligeglad. Et par ting, jeg lige vil nævne. Autopiloten fungerer ikke, når du har en trailer tilkoblet. Dog fungerer den adaptive fartpilot, så det er ret fedt. Men autopilot er altså ikke tilgængelig, når du kører med trailer. En anden ting, jeg lige vil nævne. Når du så kører med den her adaptive fartpilot, så har Teslaen jo den her indbygget funktion, og det har svinget lidt, om det har fungeret eller ikke fungeret så godt, alt efter hvilken softwareversion man har haft. Men med den nyeste, jeg kører på nu, det er vist den, der hedder 12.5, tror jeg, den hedder. Der sætter den altså hastigheden op til 110, når du kommer ud på en motorvej. Så hvis du kører med en adaptiv fartpilot på tilkørselsrampen, så tager den ikke højde for, at du har en trailer bagefter. Så der vil den gerne sætte farten op på 110, så der skal man lige manuelt lige sætte den ned i fart. Så det er lige et opspunkt for alle skommerne, så de pludselig til at køre rigtig stærkt. Men lad os prøve at kigge lidt på forbrugstallene indtil videre. Sådan her ser det ud indtil videre. Vi har kørt 19,3 km. Og cirka 5 af de kilometer har været bykørsel. Og vi har et gennemsnit på 287 watt-timer. Vi har 19 km til at vi er nede ved Køge Supercharger. Så nærmer vi os. Jeg vil bare lige hurtigt give en lille opdatering. Forbruget det bliver simpelthen bare pænere og pænere hele tiden, når jeg ligger her med indikeret 90 km i timen på vogntoget. Og det er jo super positivt. Det virker i hvert fald som om, at den trives ret godt ved den her hastighed. Og ja, det er faktisk meget afslappende at køre med den her fart. Så er vi fremme. Tesla Supercharger, 39,1 km og et gennemsnit på 264 watt-timer per kilometer. Så holder vi her ved Tesla Supercharger, og det jeg faktisk synes er ret fedt ved den, det er, at du kan køre igennem båsen. Så hvis ikke der er alt for meget belægning på hernede, jamen så kan du sagtens tillade dig lige at smide hele vogntoget igennem. Jeg har ikke brug for noget opladning, det var simpelthen bare en lille testtur. Så nu går turen mod Veksø. Så er vi klar til afgang her fra Køge Supercharger. Og vi har 46 km foran os. Og vi har indtil videre kørt 39, det siger vi kommer op omkring 85 km totalt. Lad os komme afsted, og så får I en opdatering, når vi er fremme. Så er vi kommet til Veksø, hvor jeg skal aflevere min campingvogn.
Jeg kom til at køre en lille omvej, så det blev 88 km i stedet for 85, som jeg sagde tidligere. Og vi har et gennemsnitsforbrug på 271. Så fik vi koblet campingvognen fra. Og herinde står hun og hygger sig. Og jeg tænkte, vi skal da lige se, hvordan hun ser ud indvendigt. Så kom med på en lille tur. Det første, vi ser, når vi kommer ind ad døren, det er en lille sædegruppe. Der er plads til, at man lige kan sidde fire. Og så kan den slås ned til en lille dobbeltseng om aftenen. Den er nok mest egnet til to børn. Det er i hvert fald også det, vi har tænkt os at bruge den til. Og når vi så træder ind, så har vi selvfølgelig køkkenet med køleskabet her. Og et køkkenskab og en enkelt skuffe her der også. Så har vi forældresoveværelset herovre. To store madrasser. Og der kan man faktisk både ligge på tværs og på langs. Hvis man ikke er alt for høj, kan man i hvert fald godt ligge på tværs. Og så er der selvfølgelig et navnskilt. Og det er sådan en lille vogn her. Den har et navn. Så det er Gurli. Og det er lidt sjovt, nu prøver jeg lige at sætte mig ned med Gurli. Det er, at hun er en campingvogn på 38 år. Og så er hun pop-optag. Og lige for at demonstrere, hvor hurtigt det her det er. Og pop op. Så sidder der fire håndtag. Man lige løsner. Og så popper op i den ene side. Og popper op i den anden side. Og vupti, så er der ståhøjde. Og hvis vi ser på det udefra, så ser det sådan her ud. Det gør jo, at campingvognen den bliver lidt mere strømlignet, når man kører med den. Og samtidig så går man altså ikke på kompromis med pladsen herinde. Så det er en rigtig fed lille funktion. Det er vi rigtig glade for. Og det hjælper selvfølgelig, når man skal trækkes. Så er vi klar til afgangen igen. En ting, man lige skal huske ved Tesla Model 3, det er, at når du nu har koblet vognen fra, så får du et lille rødt campingvognsymbol. Og det er faktisk symbol for, at der er noget galt. Og det er fordi bilen tror, at der er noget galt med elsystemet, fordi nu kan den ikke mærke, at der sidder noget derom længere. Der skal man lige ind og ændre hernede, trykke ind på bilen, og ind under driving. Og så ned i bunden her, der skal du lige have den her trailer mode, der skal lige slås fra. Subt, så forsvinder fejlen. Så det er bare lige for at fortælle bilen, at nu har vi altså ikke anhænger på længere. Så lille tip. Når du kobler på vognen fra, husk at slå trailer mode fra også. Hvis ikke du gør det, så har du for eksempel ikke nogen parkeringssensorer, der virker bag. Hvis der er noget, du synes, jeg mangler at teste, især med en campingvogn, men også ellers generelt med en Tesla Model 3, så sig til. Skriv en kommentar og giv mig et like.